Jeg spørger det. Vi var i Tyskland, vi var i Berlin, og vi var inde i sådan en 3, 4, 5 etagers høj elektronikforretning i meget lang tid. Og de andre i bandet, de løb rundt og skulle alt muligt. Og så, da vi kom ud derfra, så havde jeg sådan en lille melodi i hovedet. Og den skal vi så synge nu. Så det er hvad der kan ske, når man begynder at gå i elektronik. Ja. Men det er måske også relevant, hvad vi fik. Ja, det siger jeg ikke. Det er ret svært at få sorte, strøm, hvad hedder det? Kabler. Bokse. Ja, strømbokse. Det hedder det ikke. Strømforsyning. Strømforsyning, ja. Det hedder det heller ikke. Hvor man kan sætte forskellige stikdåser. Ja, stikdåser. Ja. Sorte stikdåser, det er rigtig svært at få i Danmark, så man køber dem der. Blandt andet fordi så når man har det på sit board eller når man spiller med planer, som man helst gør. Så det er det nu. Men det er en form for sindstilfælde, kan man sige. Yes.
Okay. No one's got to be a state of mind. No one's got to be a state of mind. No one's got to be a state of mind. No one's got to be a state of mind. No one's got to be a state of mind. No